Vinteren har holdt sit indtog på Gammel Estrup, og skelerne er fortsat under plastik herhen mod slutningen af november. Det er malerne, der nu arbejder koncentreret i forbindelse med restaureringen af de fem rum i sydfløjen. I grevindens kammer lægger malermester Gregers Vester Jacobsen sidste hånd på første af tre lag lak på de nymarmorerede gulve. I komtessestuen har det vist sig, at de prøver, der blev godkendt til gulvene, ikke har gjort sig godt, da de blev malet på. Derfor er hele gulvet malet over, og nye farveprøver er under udarbejdelse og klar til at blive godkendt. Ja. Ej, jeg synes også, der de skiller godt fra hinanden. Altså, der bliver harmoni i det. Ja. Det, vi har, det er skæve gulv derinde. Meget ujævn gulv, for det er altså en stjerne. Det kan man ikke gøre noget. I tårnværelset er gulvet færdigmalet og lakeret, og møblementet er på plads. I rødestuen er marmoreringen af gulvet næsten færdigt, nøje overvåget af skelerne. Her arbejder malerne Marianne Jacobsen og Erik Clausen med at marmorere fliser. Vi indfarver hele feltet. En grøn farve. Den ligger vi oven på bunden, fordi det skal arbejde sammen. Bundfarven er stemt derefter, eller den grønne er stemt derefter bundfarven. Det vil sige, at vi bruger den tørre bund, og så den grønne farve ovenpå her. Og den ligger vi lige nogle gange lidt sur på. Det er vandbaserede produkter, vi bruger, men selv på vand i her midt om vinteren, har det faktisk sætter det sig ret hurtigt. Så nu bliver farven så bearbejdet med en halv opvredet svamp, hvor vi så begynder at kan se bundfarven. Nedenunder. Så skal vi have lagt en nervøs over ind her. Det er et udtryk, jeg lige har lært i dag. Det ser sgu også meget nervøst ud. Men det er en svag overtegning i bunden af det, vi arbejder på. Den skal så fordeles sådan med et nogenlunde forløb. Vi arbejder meget nøjagtigt med hver enkelt af flis, fordi selvfølgelig kommer det ikke til at ligne hinanden, men udtrykket, uanset hvordan overtegningen er, og hvordan vi dupper i den, så skal det give det samme, når vi står op og kigger ned på den. Og derfor skal vi op og ned på knæene mange gange i løbet af dagen, for lige at holde øje med, hvad det er i grunden, vi laver. For hvis ikke vi gør det, så kan vi godt komme ud i noget, hvor vi er nødt til ligesom at citere os selv, den her flis, den duer ikke, den er vi nødt til at fjerne, og så male en ny. Og det har vi gjort indtil adskillige gange. Vi vil helst ikke indrømme det, bevares, men sådan er fakta bare. Selvom du har lavet, hvor var vi enige om, der var en 300-400 fliser herinde, så kan det altså ikke lade sig gøre. Vi er jo ikke maskiner, vi er kun mennesker. Når de store felter er færdige, lægger Gregers Vester Jacobsen det sidste felt på, og her anvendes stort set samme princip, bortset fra at den rødbrune farve dubbes på i en skabelon. Og den får man så til at passe nøjagtigt, hvor fliserne samles der. Og så tuber man malingen på. Når det så er gjort, så tager man og duber det med en svamp, så bunden kommer lidt igennem. Farven er afstemt efter fliserne ved pejsen i rummet. Når gulvene er færdigmalet og lakeret, så kan arbejdet med at beklæde de to af værelserne med stof gå i gang. Vi bevæger os mod sidste halvdel af januar, og her er opsætningen af stof på væggene i rødestuen gået i gang. Stoffet er syet sammen af syersker i den gamle by i Aarhus, og det er de to malere fra samme sted, Dorte Christensen og Anne-Mette Sørensen, der sætter det op, nøje overvåget af en af de unge skæler, der stadig må finde sig i at være plastikdækket. Og det er noget, der hedder jacquardvævet. Det er noget bomuldslæder, det her. Det kunne også have været silke. Men det er ret dyrt, så det er blevet bomuld til 500 kroner per meter. Og det kræver både omhu og akkuratesse at arbejde med det dyre stof. Ja, det er som lige før, det her det tager længere tid at få det fordelt. Ja, det er også ja, super. Okay. En smule. Ja. Ja. Vi har fået vores systue til at
syr det efter målene og lagt sømrum til. Og så hænger vi det først sådan løsligt op for at få det bredt ud. Og det er sådan ligesom skal have fundet sin egen tyngde. Sådan at vi ikke strammer det ud i nogle retninger, det ikke skal have. Så har vi loddesnor på. For hver eneste syning har vi en loddesnor på. Og så har vi fået systolen til at lave nogle vandrette sømme med rigtråd. Sådan at vi kan sætte nogle mursnore op udenpå, for at mønstret i stoffet, det skal være vandret. Selvom at alle hjørner og loftkanter og gulvkanter og sådan noget, de ikke er vandrette, så skal tapetet være deler. Vi kan lige så godt sige, at tapeten er stof. Og derfor måtte der snydes lidt. På en væg var vi nødt til at lave en synsmæssig vandret. Fordi at hvis det var vandret, så så det meget for skævt ud i forhold til gulv og loft, der jo altså bare var helt ude af vatter. Så laver vi det sådan, at nu ser det egentlig lige ud, selvom det faktisk overhovedet ikke er det. Stoffet virker også isolerende, fordi der bliver et hulrum mellem væggen og stoffet, og ovenpå hæfteklammerne skal der opsættes et kantstof, et såkaldt possementbånd. Efter rødestuen sætter Dorte Christensen og Anne-Mette Sørensen blotstof op på væggene i grevindens kammer, og dernæst går arbejdet med at møblere rummene i gang. Endnu et forår, i rækken af hundredvis af forår, som den gamle herregård har oplevet, er kommet til Gammel Estrup. Vi er i begyndelsen af maj, og indenfor er skelerne omsider blevet befriet for deres plastiklag og er kommet til ære og værdighed igen. I rødestuen er museumsbetjent Jørgen Justesen og praktikant Lasse Frank i færd med at samle den store paradeseng. I grevindens værelse er møbleringen også i gang, komtessestuen er næsten færdig, og det samme er kammerpigens værelse og forgemakket. Herregårdens første sal var den fine etage og var stedet, hvor man tog imod gæster og viste sit flotte interiør frem. Og rummene fremstår nu, som de gjorde i 1720'erne. Og vi vil gerne vise det, vi kalder grevindens gemakker. Altså, vi har en grevinde på det her tidspunkt. Hun bliver i hvert fald grevinde, det er det ikke lige i 1720, men bliver det i 1725, som hedder Augusta Winterfeldt. Hun er lige blevet gift ind i familien. Hun er blevet gift med Christen Schiel. Og de kommer tilbage her til Gammel Estrup, efter at Gammel Estrup har stået tomt i mange, mange år efter hans far er død. Og så begynder de at sætte det her fantastiske hus i stand. Og det skal selvfølgelig være med pomp og pragt. Vi er i eliten i Danmark, en af de allerfineste adelsfamilier i hele landet. Så det vi så viser her, det er så hendes afdeling. Man havde sådan typisk delt op i mandeafdeling og frueafdeling, om man så må sige. Og det er så grevindens gemakker, vi prøver at vise her. Og hele restaureringsarbejdet har været en lang og spændende proces. Altså, det har været en fantastisk spændende proces. Det har været en meget tværfaglig proces. Vi har haft konservatorer indover. Jeg er selv historiker, og de andre, der har arbejdet projektet her på stedet, er også historikere selvfølgelig. Og vi har jo haft håndværkere indover, arkitekter osv. Så det har været meget, meget spændende samarbejde. Og det har været sjovt også at få gravet ned i kilderne omkring Gammel Estrup. Vi har skulle finde ud af så meget, vi overhovedet kunne om, hvordan det har set ud i 1700-tallet. Gamle regninger, inventarlister, hvad man ellers kunne finde ud af her fra stedet. Og lige pludselig så begynder det jo til sammen at danne et billede. Og så skal man jo til at prøve sig frem med at male gulve. Man skal til at finde ud af, hvad for nogle tapeter har der været på væggene. 1700-tallet har typisk været sådan et århundrede, hvor man har eksperimenteret rigtig meget med tapeter. Altså man har både haft vokstuestapeter, man har haft silketapeter og mange forskellige ting. Så det har været en rigtig, rigtig skæg proces også at finde ud af, hvad har ligget tættest på herregården her. Nogle gange er vi jo heldige, at vi kan finde det i inventarierne og se, jamen her har faktisk været den slags tapeter. Nogle gange er vi knap så heldige, og så må vi ud og se på, hvad de har gjort på andre herregårde på tilsvarende tidspunkt. Men lige pludselig nu kan vi jo se, at det hele det tager form. Nu er vi ude af computeren, og vi ligger ikke og krasser i gulvene længere. Nu kommer møblerne faktisk ind i rummene, og det er jo bare rigtig, rigtig spændende for os at se. Og selvfølgelig har vi rigtig meget sommerfugle i maven. Vi håber, at det hele det kommer til at hænge sammen og blive rigtig flot til sidst. Det er altså grevindens seng, som er ved at blive samlet, og det er ikke helt let. Det er jo ikke noget IKEA, der er ikke nogen samlevejledning. Jeg har prøvet at skille den ad før og samle den før, men det er ikke sådan lige til at huske, hvordan det delende. Så vi har mærket alle skruerne, hvilket hul de skulle i, og vi har mærket alle tingene sådan efterhånden, når vi får himlen på og hvad det hele passer til. Og Jørgen Justesen glæder sig også til, at rummene er færdige. Jeg glæder mig til at vise
det til vores gæster og fortælle, hvad det er, og fortælle og få alle de der malerier, som vi har savnet lidt, og få dem op igen og kunne fortælle og vise frem. Og det bliver rigtig flot. Et pragtrum. Og læg så lige mærke til kappen med tungerne øverst på væggen. Den er sat op med knappenåle. Og dengang jeg gik ned til sydamerne og sagde, nej, hvor har jeg sat mange knappenåle i, så fik jeg at vide, hvor mange sting der var per centimeter syd i hånden. Der er 4 sting per centimeter, og det er syd i hånden det hele, så jeg skulle ikke komme og snakke om knappenåle hver 4 centimeter her. Nej. Og her sidder de så, sydamerne Lene, Janne, Grete og Ulla. Og det er dem, der har brugt hundredvis af timer på at sy de smukke kapper. Og de er nu i gang med at sy de bånd, der skal holde gardinerne på plads. Om hvordan de blev involveret i restaureringen, fortæller Grete Pilgaard. Der bliver vi kontaktet af Brita, at der skulle syes de her kapper, fordi at den her restaurering greb lidt om sig, så vi skulle have noget lavet. Så vi møder jo op til et møde sammen med Brita og folk ude fra den gamle by. Og jeg tror, vi synes alle, at det lød enormt spændende, selvom ikke nogen af os vidste ret meget om det, men det måtte vi jo så finde ud af. Jeg synes, det var enormt spændende at blive bedt om at være med til sådan en opgave. Jeg synes, det er en kæmpe gave at få. Efter at stoffet var syet, vendt og presset, så tog det mellem 1 og 1,5 time at sy guldbåndet på en tunge. Og alene det arbejde var altså ramlet til 300 timer, og vi havde ikke så forfærdelig meget tid. Så vi var nødt til at satse på, at vi skulle bruge en del hjemmearbejde, og det har vi så gjort. Men det har været alt umagen værd. Vi får lov til at være med til at føre det videre. Og mange, mange år kan man gå over på Gammel Estrup og se, at der har min bedstemor, oldemor, eller hvad man nu har været, en af vores familie går over og se, at det har vi været med til. Det synes jeg er spændende, at det vil stå der i mange, mange år fremover. Ja, forhåbentlig holder de gamle mure i mange, mange år endnu. Og hvis I nu forventer at se billeder af, hvordan rummene ser ud nu, hvor de er helt færdige, så må jeg skuffe jer. Ingen billeder yder rummene retfærdighed. De skal simpelthen ses i virkeligheden. Så på gensyn på Gammel Estrup.